Hej, vi skal i gang med at beskære citrus. Det har vi lovet i forårsmagasinet, så det må vi hellere overholde. Jeg sidder her og nusser lidt på bladene, fordi de har stået, citrusfaldene har stået inde i væksthuset, i boblehuset, det der plastikboblehus hele vinteren, og så er det altså nogle roser, der har haft noget utøj, som har nusset eller har svinet på det, men det klipper jeg af bagefter. Det jeg skal, det er, at jeg skal alle de grene, som vokser indad i citrusplanten, skal beskæres, og så skal jeg have beskåret noget af længden. De er lidt lange og spinkle, nogle af dem, så jeg nænder det bare næsten ikke, men det skal jo gøres. Så luk øjnene og klipper. Ja, det gør næsten lidt ondt, men det var faktisk smart. Det gør rigtig meget ondt, ja. Ja. At du gjorde det lige før de to, så de lige blev hængende. Ja, og det gør jeg. Og det er også, ja. Den her ved jeg ikke rigtig, om jeg nænder, fordi der er jo nye blomster på vej, men på den anden side, den kommer helt overfra. Er der også nye blomster længere oppe på grenen? Der er også nye blomster længere op, så... Hvad så med de grønne citroner? Ja. Dem græder vi over. Nej. Så jeg tror, jeg klipper der. Måske kan de bruges alligevel. De er nok bare ekstra syrlige. Jeg ved det ikke. Nej, jeg ved det heller ikke. Den her uge her. Ja, den er godt nok lang og spinkel. Ja, men... Og laver en mærkelig form på træet. Det forstår jeg godt, du tager den også. Ja. Væk. På den her er der ikke rigtig lige nogen, der vokser ind, og der er noget småtteri her, som jeg bare lige klipper af. Ja. Så er der den store her. Ja, den med det der rosennuller på. Så det deler sig her, der vil jeg nok. Man skal jo klippe, ikke sådan, så der er 2/3, men jeg tror, jeg vil være en lille smule grov. Hvordan var det, du sagde med at dele, så det er lidt svært at se? Nå. Det er ja. Bare den her, ikke? Jo. Ja. Og de skal jo ikke blive for tynde spinkle, så jeg tror altså... Ja. Jeg bliver nødt til at klippe det af. Au. Og her. Ja. Ja, jeg tror, jeg lader den her sidde. Ja. Det her, det skulle som sagt have været gjort for et par år siden, men jeg har ikke nændet at gøre det, så, og det sviger jo til mig nu. Ja. Så bliver jeg nødt til at være lidt grov. Ja. Der er jo ikke noget at sige til det. Ja, fordi når man sådan ser, at de er bare på vej, og man ved, at de er 18 måneder om at modne. Men jeg tænker, at man måske kan bruge skralden i hvert fald. Ja, det lyder rigtigt. Skallen. Ja. Jeg smider den i hvert fald ikke ud. Nej. Hvad med den der lange over i den anden afdeling der? Eller? Der, ja. Ja, den her? Ja. Ja. Ja, den bør jo simpelthen også. Der kommer en ny gren der, så måske skulle jeg bare bibeholde den, og så tager jeg klipper altså lidt mere af, end sådan, så der er 2/3 tilbage, fordi jeg tror, jeg skal have en ordentlig omgang. Det ser sådan ud. Den her. Der kommer noget. Se, der kommer en lille blomst der. Ja, men den der, den skal bare væk, den lille duller der, ikke? Den har det ikke for godt, så jeg klipper det hernede. Ja, hold da op. Det er lige før, du skal lave fromage, han har det. Ja. Så er vi herovre. Ja, jeg klipper her. Der kommer også nogle små nye blomster. Ja. Så der sker der noget her. Ej, men den er jo også ved at få form nu, kan man sige. Det hjælper ret meget på den i hvert fald. Ja. Her, der tror jeg altså, sådan lige hernede. Jeg står og får øje på sådan nogle gule blade her og der. Ja. Eller et blade med lidt gult i. Ja, der for eksempel. Det kan både være vandmangel, men det kan også være gødningsmangel. Jeg er ikke begyndt at gøde dem endnu, og det skal jeg have gang i. Med det samme. Så bliver bladene så grønlige igen? Så skulle de gerne blive fine og flotte igen. Og så skyder den måske også langt flere blomster? Ja. Eller sætter flere blomster? Ja. Men du kan se her, der er faktisk sat af til en del blomster. Der er mange på vej. Ved du hvad, det kunne jeg se, men det kan godt være, at der var mange, der ikke kunne se det. Så vi prøver lige at vise, hvordan det ser ud. Der er der rigtig mange knopper. Ja. Og nogle, der er lidt længere henne. Det er jo meningen, at det skal gå hen og blive lidt mere kraftigt træ. Så lad os håbe, at det hjælper lidt på den. Yes. Nu er den i hvert fald færdig. Godt.
Jeg skal jo have gjort det samme med den anden herovre, men der kommer det til at gøre rigtig ondt. Ja, det kan jeg se. Men det lægger til gengæld op til noget... Det lægger op til noget citronformage. Ja. Men det nytter jo ikke noget, at de hænger. Se den herovre. Ja, for... Hold nu op, den er lang. Og den er da lige ved at knække. Nej, men det gør den nu. Ja, så nu får den simpelthen cuttet. Og der er en til, der er knækket af. Så clean cut. Så det nytter ikke. Helt ind til sidegrenen. Ja. Eller den vokser ud fra. Jeg skal lige klippe rent bagefter. Ved du hvad, det er da lige før, vi skal prøve at stiklingformere nogle af dem. Ja. Det kunne da være meget sjovt. Det har jeg aldrig prøvet. Men det her, det er lige til at græde over. Ja, det er det. Ja. Men vi gør det ikke, for vi ved, det er en god investering. Vi græder ikke på fjernsynet. Nej, vi gør ikke. Er der flere ting, vi skal huske? Nej, det tror jeg ikke. Nu skal jeg jo så i gang med at gøde, og så skal jeg forhåbentlig snart have dem ud på terrassen, for der har de det bedst. Ja. Så vil jeg vil lige tage en tot vand og få fjernet det værste af det her snudder, men ellers så gør regnen det. Ja, det gør den vel, og tager også, hvad der kunne være af spindmider, eller... Ja, jeg troede i første omgang, at det var smartest at have dem stående inde i drivhuset, fordi sydpå har de jo meget varme. Ja. Men, nej, de har det bedst ude i Guds fri natur. Ja, bare ikke med frost naturligvis. Nej. Ja. Ja. Godt, jamen så siger vi tak for frisørtiden. Ja, selv tak. Vi ses på havefolket.com.